kontrakt med Team Esbjerg faktisk i yderligere 2 sæsoner. Men jeg havde en klausul, at der var nogle Champions League-klubber, som kunne købe mig fri, og det kunne de inden den 31. januar sidste år. 20. januar, der ringer Brest og siger, at de gerne vil købe mig. Og så fortæller jeg så, at det har de lige præcis 11 dage til. Og i den periode skulle jeg så også beslutte mig for, om jeg gerne vil hernede. Der var det 4 dage efter, så den 25-26. januar meddeler jeg så til Esbjerg, at jeg bliver ved at købe fri. Og det var meget, meget stressende at skulle tage den beslutning, for jeg var rigtig glad for Team Esbjerg, men havde stadigvæk et ønske om at komme til udlandet igen. Så det var nogle dage med, der blev både grædt, og der blev diskuteret og råbt. Og det er ikke sådan, når man skriver med en ny klub, at man skifter fra den ene dag til den anden. Man gør sæsonen færdig i den klub, man spiller i, og jeg lovede min daværende træner i Team Esbjerg, at jeg ikke ville tage fra klubben, uden at blive danske mester, og det skete så også 5 måneder senere. Jeg vil gerne komme ind, selvom der er lidt rodet. Og det der, det er min plads. Som den nyeste, så tog jeg en stol og satte mig. Der var så mange mennesker her, så tog jeg en stol og satte mig her. Så var der nok plads om mig. Har jeg lidt dansk inde i omklædningsrummet. Sammen. Så inde i det der rum, så er der stillet borde med mad og drikke. Og så står der 4 brikser, og så kan vi ligge sig, hvis man har lyst til at få massage. Man behøver ikke fejle noget. Bare hvis man har lyst til at få noget massage efter kampen. Så det er ret professionelt. De går all in her i Brest. Mit favoritsted. Mit nye favoritsted. Jeg tror, der er plads til 4.200 og så plus ståpladser, ikke? Så franskmændene kan jo lave en stemning, som man ikke ser derhjemme. Så der er jo mega god stemning herinde, og det får I også at se senere. Alle siger også, at det er det fedeste sted at spille, fordi hallen er fyldt, og folk de larmer, og nu har vundet, for det har vi jo gjort indtil videre. Så skal vi herned og så stå og danse med vores fangruppe, og så går vi ellers hele vejen rundt i hallen og klapper med tilskuerne. Og så går vi ind på midten af banen, og så bliver der helt stille i hallen, og så råber vi vores kampråb sammen med publikum. Så det er lidt noget andet end hjemme i Danmark, desværre. Det kunne være fedt, hvis det var sådan her alle steder.